Ja, velkommen til en halvsnes minutter, hvor vi kan berette om et dansk Davis Cup-hold i tennis, der har ydet forbløffende god modstand i kamp mod de svenske storfavoritter. Vi tager med til de danske mesterskaber i svømning. Fodboldlandsholdsspilleren Flemming Poulsen er for alvor ved at finde sin fordomsform. Og så er det i morgen, at der er premiere på årets Formel 1-sæson. De sidste afgørende tidskørsler blev afviklet under vanskelige vilkår. Men først tennis. Trods Kenneth Carlsens 4 timer lange flotte fight mod verdens 10. bedste, var Danmark som ventede bagud 0-2 i Davis Cup-matchen mod Sverige, da dagens dobbelt skulle begynde. Men det danske par, Morten Christensen og Kenneth Carlsen, havde ikke opgivet håbet om en overraskelse. Ikke mange havde på forhånd nævnet Kenneth Carlsen og Morten Christensen mange chancer mod svenskerne Pelle Björkman. Ganske vist Davis Cup-debutanter, men et glimrende dobbeltpar, der nåede semifinalen i Australian Open. Kenneth Carlsen var den eneste af de 4 på banen, der spillede i går, og man kunne frygte, at hans næsten 5 timer lange kamp mod Magnus Gustafsson stadig sad i benene. Men i starten af kampen var der ingen træthedstegn at spore hos unge Carlsen, og danskerne pressede Pelle Björkman ud i tiebreak i første sæt og vandt den 11-9. Også andet og tredje sæt gik i tiebreak, men begge gange med svensk gevinst. Og nu begyndte Carlsen at virke træt, og de cirka 100 danske tilskuere i Victoriahallen i Lund var ved at miste troen på en overraskelse. Her vinder svenskerne tredje sæt. Men så brød Carlsen og Christensen pludselig svenskerne i fjerde sæt. Ikke bare én, men hele 2 gange, og tog sættet hjem med 6-2. Trods gårsdagens hårde single spillede Kenneth Carlsen klart bedre i dag end i sidste Davis Cup-dobbelt mod Kroatien i efteråret. Men endnu en gang var Morten Christensen dog bedste rødhvide spiller. Men sejren i fjerde sæt viste sig at være den sidste krampetrækning. Svenskerne havde flest kræfter, brød for første gang Kenneth Carlsens serv og tog stikket hjem 6-2 i femte sæt. Og bagud 0-3 er Danmark selvsagt færdig i Davis Cup-matchen, selvom der resterer 2 singler i morgen. Og til tysk fodbold, hvor et stærkt svingende Borussia Dortmund-hold endnu en gang havde valgt at benytte den danske landsholdsspiller Flemming Poulsen i forreste angrebslinje mod et af bundholdene Wattenscheid. I den ekstraordinært jævnbyrdige Bundesliga kunne Borussia Dortmund nærme sig UEFA Cup-pladserne med en sejr hjemme over bundholdet Wattenscheid, der ligner en nedrykker. Men gæsterne var velspillende i flere perioder. Blandt andet her en chance til polske Marek Leśniak. Det blev dog 1-0 til Dortmund efter det her angreb. Det er Stefan Chapuisat, den schweiziske frontløber, der spiller sin angrebskollega Flemming Poulsen, og smart til Thomas Frank fra 18 meter, 1-0 til Borussia Dortmund. Man skulle helt frem til 4 minutter før tid, inden det næste mål. Det er Posner, der igangsætter et kontraangreb. Chapuisat bliver fældet og straffespark til Borussia Dortmund. Det er Michael Sorg, der tager sig af det. 2-0 til Dortmund, der dermed er et enkelt point for UEFA-Cupen, selvom de er placeret midt i ligaen på 9. pladsen. Borussia Mönchengladbach var inden weekendens kampe dernede på 12. pladsen, men alligevel bare 3 point fra europæisk fodbold. Hjemme på hyggelige Bøkelberg tog holdet imod nummer sidst Leipzig, der er sikker på at rykke ned i 2. liga efter bare en sæson i Bundesligaen. Gladbach med Peter Nielsen på midtbanen var i et usædvanligt målhumør og vandt hele 6-1. Svenske Martin Dahlin havde 3 hovedstødschancer, matchen scorede på dem alle. Her til 1-0 og senere 3-0 i de første 45 minutter. Og så igen i anden halvleg efter dette hjørnespark fra Carsten Meyer. 4-0 i en effektivitet, svenskerne kan få glæde af til VM-slutrunden om godt 2 måneder i USA. Men altså 6-1 til Gladbach. I toppen af Bundesligaen satte Frankfurt et vigtigt point til i kampen mod Bayern München, der er nummer 1. Frankfurt fik i dag blot 0-0 mod Stuttgart. Bayern München spiller i morgen i Hamburg. 9 tipstegn er klar på ugens kupon. De kommer her. 1-1-1. 1-2-2, kryds, kryds,
1. Og de fire, der mangler, er jo Superliga-kampe, og de spilles i morgen. En ny Formel 1-sæson er begyndt i denne weekend på Interlagos-banen i Brasilien. Der er ryddet op i meget af den avancerede højteknologi, og det kan betyde større jævnbyrdighed i mesterskabskampen. En kører synes dog stadig at være i særklasse. Det er den tidligere tredobbelte verdensmester Ayrton Senna her. Han kører nu i Williams Renault i stedet for sidste års verdensmester franskmanden Alain Prost. Nu er det chaufførerne og ikke teknikken, der skal afgøre mesterskabet. Aktiv affjedring, anti-hjulsbenskontrol, det såkaldte traction control er forbudt, blokeringsfri bremser og ABS er ude, og den højt udviklede telemetri med trådløs datakontakt mellem vogn, kører og teknik i depot og pit, ja, det er også overstået. Michael Schumacher her var næstbedst i dagens tidskørsler, kan smile, kører for Benetton med den nye Ford-motor, og her har vi så Mika Häkkinen i McLaren-vognen med den helt nye Peugeot-motor. Mika Häkkinen, første kører hos McLaren, Alain Prost ville jo ikke have det varme sæde, Alain Prost, der længe overvejede, men så trak sig ud. Ayrton Senna havde sin 63. pole position, første startposition, og han følger op i hjørnet, Michael Schumacher, der var næstbedst. Så er vi hos Ferrari, og det er Jean Alesi, Ferrarierne, der også stiller med en ny vogn, og Jean Alesi var tredje bedst. Men her dagens overraskelse, tyskeren Heinz Harald Frentzen, der var femte bedst i Sauber Mercedes i dagens tidskørsel. Unægtelig imponerende af en Grand Prix-debutant. Damon Hill her i Williams Renault, englænderen, der var fjerde bedst. Regnen begyndte her i slutningen af tidskørselen, og det voldte problemer for mange, blandt andet denne Sauber Mercedes. Og igen er det Damon Hill, måske et bud på verdensmesterskabet. Den tidligere Ferrari-kører Michele Alboreto, nu hos Minardi Ford, blot nummer 22 i dag. Og her en nuværende Ferrari-kører, østrigeren Gerhard Berger, der på ny skuffede med en 17. plads. Og i søndagssporten i morgen aften 21.45 regner vi med at have en reportage fra årets Grand Prix-premiere. Selvom dansk svømning er klart bedst hos kvinderne, var Mette Jakobsen og Britta Vestergaard ikke de eneste, der tegnede sig for triumfer ved de sidste ugers World Cup-stævner. Den ofte lidt oversete Thistede svømmer Thomas Jørgensen tog også en førsteplads, og hans form lovede godt op til dagens danske kortbanemesterskaber i Køge. Thomas Jørgensen satte sig på 200 meter butterfly, som han for nylig vandt ved World Cup i Göteborg, en disciplin, som han også er udtaget til VM i. Thomas er en af de få herrer, der kan gøre sig gældende i dansk svømning, men han kan dog vente skrab konkurrence her, især for det unge talent Dennis Ottsen på bane 1 længst væk. Dennis Ottsen har en halv time forinden vundet sin tredje sejr ved de danske mesterskaber, nemlig i 200 meter medley. Thomas Jørgensen kæmper for at komme under 2 minutter. Hans egen personlige rekord er på 1.58.95. Og på de afgørende meter er der ingen, der kan følge med Thomas Jørgensen. Det bliver en overlegen sejr i 2.00.27. Jeg håber da helt klart på at slå igennem internationalt, men først og fremmest så skal vi nok ikke regne med nogen medaljer nu her til VM. Men jeg håber på at blive placeret ganske udmærket. Nu har kvinderne jo godt og grundigt sat mændene til vægs i svømning. Hvad skal der til, for at du kommer op på det niveau også? Det ved jeg ikke rigtig, hvad der skal til. Damesiden for i dansk svømning er utrolig stærk i forhold til herresiden, men jeg vil gøre mit bedst for at nå pigerne, det er helt klart. Ja, intet mindre kræves. Det viste kvinderne igen i dag. Her er det Britta Vestergaard i 200 meter brystsvømning. Hun er helt uden konkurrence i bassinet i Køge, hvor hun svømmer ind til ny nordisk, dansk og personlig rekord i tiden 2.25.80. Næsten 2 sekunder fra den tidligere rekord, som hun selv havde. Så mandfolkene må virkelig klemme ballerne sammen, hvis ikke spindesiden skal svømme dem helt bagud af dansen. Jamen, så gør vi det, Mette Åby. Så ventet vandt Mette Jakobsen dagens finale i 100 meter fri foran Mette Nørskov og Eva Zachariasen. Så har netop fået et telegram, der fortæller, at Rasmus Brandtoft fra Aarhus er blevet nordisk gymnastikmester i idrætsgymnastik, og det skete i Sverige. Tillykke med det. Så har jeg tilføjet, at vi er tilbage i morgen 18.50 med Interfodbold, og som vanligt kommer søndagssporten 21.45 på gensyn.